skal vi fandme bungee jumpe. Det er dumt. Navis combo nummer 11, nummer 53 og 44. Det er godt. Og så er jeg klar. Så er jeg ude at springe. Hvad har du det? Jeg er bange. Jeg er meget bange. Hvis det er ikke, kan jeg bruge med en band. Jeg spiser, fordi jeg er sulten. Jeg er også god til maden, ja.